Jeg hedder Engel, og jeg skal spille Jens i Bag Bjerget. Og jeg hedder Nicholas, jeg skal spille Engel i filmen Bag Bjerget. Hej, jeg hedder Nugagulu, og jeg skal guide i filmen Bag Bjerget. Hej, jeg hedder Kevin, og jeg spiller Jørgen i filmen Bag Bjerget. Jeg hedder Niklas, jeg skal spille Manu i filmen Bag Bjerget. Jeg hedder Inuk, og jeg skal spille Marcel i filmen Bag Bjerget. Hej, jeg hedder Sasha, jeg spiller Inaluk i Bag Bjerget. Hej, jeg hedder Ivalo, jeg skal spille Reviter i Bag Bjerget. Hej, mit navn er Christian, og jeg er manusforfatter. Hej, mit navn er Nadia, og jeg er manusforfatter. Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg skal spille Ivalo i filmen Bag Bjerget. Jeg hedder Isak, jeg er manusforfatter i Bag Bjerget. Mit navn er Batlad, jeg er instruktør. Hej, mit navn er Nutjer, og jeg er kameramand. Hej, jeg hedder Philip, og jeg er kameramand. Hej, jeg er Katrine, og jeg har klippet filmen Bag Bjerget sammen med Pauline. Jeg hedder Pauline, og jeg filmer og klipper i Bag Bjerget sammen med Katrine, Nutjer og Philip. Hej, jeg hedder Benedikte, og jeg er instruktør. Ja. Danse. Ja, okay. Jeg har god kort. Du holder vagt? Nej. Jo. Nej. Du er den første. Kom så. Han er ud. Fint. Tak. Tak, jeg kan Vi skiftes. Ja. Skal der blive skift? Jeg er sidst. Hjælp! Hjælp!
Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvor er han? Jeg er ude efter ham. Nej, din dum svin. Han er død. Jeg er nødt til det. Nej. Nej. Jeg kunne ikke finde Jens. Victor! Hvad? Jeg vil gerne snakke med dig. Omkring hvad? Dit liv. Okay, så snak. Dræb Mathilde, så du er sikker. Men hvis du ikke dræber Mathilde, dræber jeg dig. Okay. Niklas! Jeg hedder Mathilde, og jeg skal filme Ivan. Fucking forkert var din bøsse! Skal jeg gå den vej? Ja, ellers kan man se de der hus derovre. Eller mennesker. Gå videre. Hæ? Optagelse 1, scene 3. Om igen! Hun glemte. Bøsse! Hej, jeg hedder Sasha. Jeg er 12 år, og jeg spiller 13 år i Bagbjerget, og jeg hedder Ina Luke.
Hej, jeg hedder Mathilde, og Ikke. jeg skal lige der. Og ja, hvorfra. I hvert fald.